Den her svamp, den er lidt speciel. Det er en rørhat. Nogen kan ikke smage det, den smager af. Og det kan være, at lige nu kan huske, hvad den hedder. Den har net på stokken. Hvad for en farve har den lige her i rørmundingen? Den er sådan lidt rødlig. Rødlig, ja. Lyserød, kunne man godt sige. Kan du huske, hvad den hedder? Gallerørhat. Ja, gallerørhat. I nogle bøger, der står der, at den er spiselig, og det er den sikkert også for nogle mennesker, men den smager af galle, så det er ikke alle, der kan smage den. Og om den skulle være giftig, det har jeg ikke rigtig fundet noget beviser på, men lad den hellere stå. Så net på stokken, lyserøde rørmundinger. Så de virker måske lidt mere brunlige her på kameraet, men de ser meget lyserøde ud, når man står ude i felten. Og så er den sådan meget lys her i hathuden. Så gallerørhat.